Velkommen til den her video, der skal spille Satisfactory. I den her video skal vi lave et motorfactory, som laver motor. Og også data skal nok også lave, sådan så at vi kan få de her power storage. Fordi lige hernede, der skulle der være det hele. Ja. Det er det, tror jeg, bare en cave, der er beskyttet af en stor hok. Det er lidt, at der er spændende ting her. Okay. Og der er en god pause, der er lige så godt til at catche med. Så ja, fordi her der mener, der er en iron ore, kobber, limestone. Og hernede mener der også, at der er noget kul, som vi skal bruge til stil. Det kan vi ikke tage den der, men... Ja, her er der kul. Så jeg tænker, at det her er et oplagt sted at lave et motorfactory. Det eneste, vi ikke kommer til at bruge, det er limestone. Men i sidste episode, men i episoden før, der rykkede vi jo vores concrete factory ned. Så nu vil jeg gerne lige have bygget den ud. Så ja, det er bare sådan en lille boks med nogle tænder, der stikker det ud. Så skal vi bare have den der. Sådan der op til, tænker jeg. Skal jeg lige irritere den der. Og så er det bare lige. Jeg bevæger. Det er den store, der går med. Han må blive langsom. Kommer han. Skidt. Så ja, det her, det er... Hvad hedder det? Det er 20x20. Foundation. Så vi skal have motor, det de laver 5 i minuttet hver. Og så tænker jeg, skal jo ikke lave 30. Det vil være fint tal. Så her der har vi 6 assemblers, der skulle lave motor. Hvad er det der? Jeg skulle aldrig se på assemblers med før. Nå, men så skal vi lave 60 stater, ser det ud som om, eller hvad. Nej, vi skal faktisk lave 120. Og en assembler laver 5. Så 5. Det er 24 assemblers. Kommer det til at ske? Det er det næste spørgsmål. Det kan jo godt være, at vi... Hvad siger, fordi så er der 60 af dem, det går så hertil. Og så de andre, de går til til, hvad hedder det, så går de andre til mig selv. Så jeg tænker måske 90, giver det mening? Ja, hvorfor ikke? Så er det 18 assemblers. Det er 270 steelpipe. Det er til at kunne gøre. Så jamen, vi starter selvfølgelig med rotors. Og en assembler laver 4 rotor. Så skal vi bruge 15 assemblers. Så her i front er den første. Der skal vi have en merger. Så det er alle de her assemblers. Der skulle gerne være 15 her. Så hvis vi bruger den her steel score. 250. Er det et øvetal? Er det virkelig et øvetal? Så hvis jeg 200 i stedet, så bliver det der et øvetal.
Det er 1500 score, vi skal bruge. Og de her... Så ja, det her det er alle constructors, når den sidste her, den er underclock til 100%, og alle andre de er underclock til 200%. De er underclock til 200 per minut, og den her den er underclock til 100 per minut. Så det her det er så mange steel beams, vi skal bruge til at lave de her skruer. Det betyder... Så vi skal bruge næsten 30, så skal vi have to af dem her. Men så skal vi selvfølgelig have splittersne på her. Og så skal den sidste, det skal være en smart splitter. Fordi så i stedet for at overclock de to konstruktorer, der skal stå lige her, så sætter vi en overflow sink på herhenne. Sådan så at de ulige tal her, de ikke spreder sig hele vejen tilbage i systemet. Så ja, så har vi skrueproblemet gjort. Så mangler vi bare watchene. Det er 300 skruer, eller watch. Og med den her alternate steel watch, kan vi lave 48. Hvis vi så underclocker dem igen til 40, så bruger vi 10. Det er faktisk ret, det er ret godt. Altså, det er ikke så komplekst. Så ulige tal hedder det. Så jeg tænker, at her, vi kan jo ikke bare klippe den igennem. Jeg tænkte lige på nogle lifts, men... Så alle de orange her, de laver så watch her i midten. Vi mangler den der, og så er den helt hen i enden. Men jeg tænker, at her, der tager vi laver dem her sorte. Fordi, at hvad hedder det, sådan så vi kan se forskel på dem. Sådan der. Så nu... Nogle af dem, halvdelen af dem sorte nu, og de andre er ikke. Så har vi den der, og den her, den anden, hvis vi lige skal have. Okay, det er kun lidt spaghetti, men det virker. Okay, så de skal bruge 70 steel ingots i det hele. Nej, 75. Men jeg tænker, at nu kan vi bare genkende dem her på, så det er ikke nødvendigt. At have været dem der med den her sorte. Så ja, der kommer til at gå conveyor belts nedenunder, men who cares? Og så kommer det hele bare ned i de her huller. Men det ser ud som om vi så er færdige hernede. Vi mangler lige at føre steel ind i, og vi kan lige sætte et skilt her, hvor der står 75. Så er det sådan der. Så det er steel indgørt, og det er 75 i minuttet. Så ja. Her der skal der stå layout. Der skal der stå sink. Fordi det skal sinkes det her. Og vi kom og vi laver stilen på præcis samme måde som derovre, hvor vi har tre foundries nede under tre smelter nede under og en smelter op. Ovenpå, så derfor så laver vi lige en T-etage. Men det kommer ikke til at have nok concrete til. Så her der har vi en stor platform, hvor vi skal lave 90 stators var det. Så den her assembler, den producerer jo 5 stators. Så det skal vi bruge til vores fordel. Som i at vi kan sætte en merger i front om alle dem her. Nej, BM, det er bare en mandlig fod. Det er meget nemmere. Så her der skal vi have, hvis det er 5, så skal vi have 18. Åh nej, vi mangler 3 assemblers. Ja. Så jeg tror, jeg gør sådan her. Okay, så jeg regner ud, at alle de assemblers, de bruger alt 270 steel pipes, som lige præcis det sådan en her kan jeg håndtere. Okay. Det er 30. Vi skal højst sandsynligt have til etage, men det er så også hvad det er. Så vi skal have her i fronten af dem her, skal vi have en merger. Det er dem alle sammen. Og så skal der sidde en constructor i hver
amatørsnak. Men jeg tænker, at vi skal bruge den her alternative recipe. Fordi de her, de bruger 15 hver. Og for hver gang vi har 3 af dem her, så har vi 1 mere. Så det kommer vi nok til. Jeg synes faktisk, det er lidt underligt, fordi at her der bruger jeg 20 og 20 for at lave 50. Her, der bruger jeg 25 og 50 for at lave 100. Så jeg vil gerne lige vide her, fordi jeg kan jo nok godt køre ind igennem her. Den her, nej. Så det jeg tænker, vi gør, det vi gør sådan her. Og så kan jeg få den igennem her. Så ja, det vi så gør nu, det er, at vi sætter dem her ved de 3 sidste. Sådan her, jamen jeg skal nok male det hele senere. Sådan der, så hvis jeg så herover på den anden side, så skal vi have sat dem på her. Bum, og så skal vi have... Ej, det er lidt forkert. Jeg havde en latter der, så pludselig jeg kunne lave den her klemme med en. Nå, det er midlertidigt det hele. Prøv at lade med de der lift. Jamen det jeg så var ved at sige, det var at så bliver de her, de bliver som en Mark 1 selvfølgelig, bliver de forbundet med dem der. Så ja, vi skal lige male det her, men de er også lidt skæve, men det havde jeg regnet med, og det er der ikke noget at gøre ved. Så vi skal bruge 9 constructors, der laver steel pipe. Nå, vi skal selvfølgelig have 13,5 i stedet. Så skal vi bruge 405 steel ingots til at supply alle dem her med steel. Og 600 i det hele, det er 10 found width. Så ser sådan her ud. Vi har også lige bygget et tæt lag ovenpå, fordi der skal vi også lave noget. Men først skal vi lige have mergers foran alle dem her. Men ja, lige der lidt mere. Hvad hedder det, jeg har lavet de her lifts, og så mergers her. Fordi den skal lave 30 brugerfører, så 10 kommer ned her. Vi kommer til at lave det helt så samme system, som vi lavede ved det steel factory, vi lavede for 2 episoder siden. Så her ovenpå, der er det her igen. Der ser noget eller sådan her ud, så har vi så en smelter lige her. Så ja, den her den er underclocked, og det er fordi, at der er kun en her til sidst. Så har vi en splitter her, der bare splitter der ud til en. Og så har vi ligesom det her her. Men her der skal der kunne komme 300 ind. Og vi kunne transportere 270, må det være. Så vi skal splitte, så vi undgår bare lige den sidste. Okay, så der skal komme 130 ind her, så det skal også være nok 3. Og så fører vi bare det her nedenunder. Sådan her, så har vi den her nedenunder. Så 6, det er 240. Så ja, 160 kommer ind. 160 kul i minuttet kommer ind her. Og 240 kommer ind her. Og så skal vi gøre stort set det samme her med wireen. Så her der skal der 10 wire i hver af dem her. Så det bliver load balance præcis ligesom steel. Så nu har vi alle dem her igen. Det er lidt skæve, fordi vi skal køre udenom dem her. Nogle af dem er lidt skæve. Så jeg har lige prøvet at gå om sådan design her. Hvor der kommer der 90 cover op, som bliver spillet ud til alle dem her. Okay, der sker et eller andet dumt her. Se, vi bruger 2,4 megawatt mere end max consumption. Jeg ved ikke, hvordan det er muligt. Det der ser måske lidt fungerer ud, men skidt pyt. Så nu har jeg lavet sådan, at den ligesom er rundt. Jeg synes faktisk, det ser ret fedt ud indenfra i hvert fald. Og jeg synes faktisk, her langt væk fra, der ser det faktisk relativt godt, og nu lukker den bare ikke lige ordentligt. Ja. Og ja, jeg står bare heroppe på taget. Det er ikke så svært at komme herop. Du skal bare hernede fra. Der kan man bare hoppe herop på. Herop på. Og så bare gøre sådan her.
Okay, det er det måske en lidt anderledes conveyor brush, end jeg normalt laver. Men det er jo også tæt på. Okay, så den nærmeste kornål er altså hele vejen herhen. Der skal transporteres hele vejen derfra og derovertil. Så ja, vi mangler bare lige at power det hele. Og så mangler jeg lige en conveyor herhen. Og så mangler vi også lige storage systemet. Så ja, her der har jeg taget foundrisene der, og så connectet sådan en der på. Og her kan jeg også gøre noget af det samme. Men jeg tænker også, at vi skal connecte de der constructorer til. Så vi lige købe dem først. Og de er her. Og jeg har også lige connectet smelter snap der til. Og her der bliver jeg nødt til at bruge power poles, fordi du kan ikke rigtig sætte dem på det her tag. Men nu mangler vi faktisk bare minersne. Jeg er kommet til at glemme smelterfasen igen. Så ja, de her powerlines de klipper, men det er en soft block, så det kan man godt. Men jeg mangler lige en rigtig trappe her. Og så så er der lige noget manifold der skal sætte sig på plads. Men imens så tænker jeg, at vi skal lave power storage area. Så vi skal bare lige sætte dem her. Jeg har lige sat de første power storage. Like, det her det er, jeg kan lige se, det er 3 blueprints. Og det svarer cirka til en af de her storage containers fuld af modular frames. Det kommer vi til at mangle. Så normalt ville jeg have bygget et til modular frame factory. Men der er nogle små power problemer. Jeg ved stadig ikke, hvordan det er muligt at have 1,6 megawatt. Hvis vi bruger 1,6 megawatt mere end max consumption. Altså underligt. Og så her i siden, der er indbygget RAM, fordi det bliver lidt federe med vinduerne. Er det bare mig, der ligner de der to, ikke to øjne? Så nu skal vi bare have lag nummer 2 på plads. Bum. Så har vi 2 lag. Som betyder, at vi har charged 4%. Det bliver færdigt om 200 timer. Og vi kan stå 60.000 megawatt. Og 4. Vi charger med 0,4 megawatt hver af dem her. Ej, det ser virkelig sygt ud. Og jeg tænker, at vi går med et tællag. Og derefter så stopper vi lige for nu. Men vi kan altid expande den. Men jeg tænker, at vi gerne vil have den normale power switch. Bare fordi, at det man så kan med den, det er, at den er meget simpel. Power switch. Så det man så kan, det er, så kan jeg tænde og slukke for den her. Og så tænde og slukke for en fabrik, jeg så er koblet til. Den er meget simpel. Men den her skal selvfølgelig expandes på et eller andet tidspunkt. Men vi kan jo stå ret meget power lige nu. Her. Af 60.000, den er færdig om 200 timer. Det er fint. I næste episode skal vi nok have lavet et cold power plant. Men det bliver også alt for den her video. Tak fordi du så med. Husk at like og subscribe. Hvis du har en god kommentar. Nu vil du gerne skrive noget i kommentarfeltet, skriv du gerne. Hej.